Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag, der skal vi starte på noget helt nyt herinde på kanalen. Jeg har aldrig rigtig sådan lavet en sådan som sådan survival-serie, så denne gang, der kan jeg godt sige, der skal vi prøve at spille noget survival. Og jeg ved ikke, hvor mange sæsoner det bliver, hvem ved, det kommer lidt an på, hvor godt I tager imod det. Men prøv at folkens, I skal lige vente. Hvis I siger, at normalt survival, det er en lille smule kedeligt, så prøv at, jeg har tænkt på det. Jeg har nemlig gemt lidt overraskelser i den her serie her. Vi spiller nemlig med nogle mods, og det bliver sådan, at jeg tænker på, at jeg kan tage nogle flere sådan mods på hen ad vejen. Men indtil videre, så har jeg en rimelig heftig mod på, og den hedder Aether. Jeg er rimelig sikker på, den hedder. Jeg har startet ud med lidt mad og sådan noget, fordi at den her mod, det er en, jeg gerne vil udforske, og ikke bruge så meget tid på at skulle gå og skaffe mad og gear og sådan noget. Men vi skal dog lige i gang. Her så starte med at lige få nogle våben. Den her Aethermod, det er ligesom, der er to verdener. Altså, der er jo en normal Minecraft, der er jo ligesom den her verden her, hvor der er, hvad hedder, Nether og End og sådan noget i. Men så faktisk en helt anden verden, og den gemmer sig. Jeg skal lige vise jer det. Prøv at se her. Den her nye verden her, den gemmer sig heroppe. Op over de der skyer der, helt oppe i himlen. Der gemmer sig et rige, sådan et luftrige, og det er rimelig vildt, så vi skal lige hurtigt have lidt tools her og sådan noget, fordi at, det er ikke helt harmløst at være deroppe, men det er i hvert fald noget med, at vi skal prøve at se, om vi kan overleve i Aether, og det bliver rimelig vildt, for det er et helt nyt univers, og jeg har ikke spillet det før. Jeg fandt modpacken på Planet Minecraft, der er rimelig sikker på, og så tænkte jeg, what, den kunne da være sygt sjov at optage, så nu skal vi nemlig prøve at kaste os ud i det. Jeg ved ikke, om stentools er fornuftige nok, men det er i hvert fald lige det, vi starter ud med. Lad os se, jeg lige tage det her mad op. Lad os se, vi skal have en økse, vi skal også have en hakke. Sådan der, crafter vi også lige en hakke, så har vi ligesom lige de basale tools. Og jeg ved ikke, skal vi, jo vi kører svær. Så det her, det er 1,12, så hvad hedder det, økserne, de er rimelig gode til at kæmpe med. Men lad os nøjes med at filtrere med dem. Sådan der, og vi kan lige sætte den her med os. Sådan der, okay, vi skal lige se her. Music and sounds, tager den lige op, sådan der. Okay, det bliver rigtig godt der. Jeg ved dog ikke lige hvorfor. Nå, vent, jeg glemte at tage Optifine på. Åh, det skal være for at fikse det til næste video. Så vi kan se min kappe, desværre. Eller så I kan se min kappe, men det kan jeg desværre ikke nu. Okay, folkens. Nu har I sikkert allerede... nu har I ventet, jeg ved ikke, i 2 minutter eller andet. Snart 3 minutter på at finde ud af det. Og prøv at se, hernede på stranden, der har vi her... Bum, bum, en glowstone-portal. Og ved du hvad? Det er simpelthen den her glowstone-portal, der skal få os op. Oh. Der drysser sand eller sådan noget. Så den, der skal ligesom få os op til den der anden verden der. Og jeg skal lige se, hvad med dig, kylling? Kan jeg lige flække dig? Ja, sådan der. Okay, og ved du, vi tager lige lidt smule mere træ med. For så tænker jeg bare, at vi skal prøve at komme afsted og prøve at tjekke det her nye univers ud. Så lad os se. Vi tager en, whoops, en spand her. Og vi sætter den. Bum. Åh, hvad? Den er syg der på tal. Åh, den er vild, den er vild, den er vild. Ved du, vi smider bare lige... item frame her, fylder det med vand, og så let's go. Og ved du, jeg har en idé. Crafting table, der, du kan se den. Og ved du, jeg tænker bare, lad os hoppe ind i det. Whoopsie. Nå, man kunne ikke lige stå i F5 ind. Så bliver vi teleporteret. Og den loader. Jeg ser, det bliver meget spændende der. Book of Lore. Og vent, var der ikke lige noget musik der? Og tager også en eller måge, der skriger ude foran mit hus. Ved du, vi tager lige lyden indgennem ned. Hvor det vildt, det er vildt. Prøv at se, vi er heroppe i himlen, der er... hvad er det der? What? Vent, er du venlig? Okay, hvis den var fjendtlig, så var den nok, havde den nok allerede dræbt mig. What? Teleporteret? Eller røg den hernede? Er den sådan lige her? Nej. Ja. Men ved du, så er vi for søren. Ved du, vi er kommet i Aether nu. Den her verden her. Og jeg skal se, hvad er det her for et slags træ? Det hedder Skyroot. Skyroot Lux. Og hvad har vi her? Vi har fået en golden parachute. Hvad bruger vi den til? Der er noget. Okay, ved der. Jeg bliver næsten nødt til at få læst lidt op på nogle af de her ting her, så vi ikke løber rundt og er nogle noobs. Jeg kan se, at den her golden parachute, det er en, der bruger et eller andet, hvad hedder noget energi eller sådan noget. Eller den har i hvert fald durability. Jeg skal se, at det er græs, det her. Jeg skal se her. Aether dirt. Okay. Og det er sådan, at de her ting, vi skaffer herop, dem kan vi tage tilbage til normale verden og omvendt. Så lad os se, hvad er det for en blomst, det der? Kan jeg få den med? Jeg skal se her. White flower.
Kan vi så lave light grade dye? Okay, syner. Hvad er det her? Blueberry. Og det er blåbær, det her. Og vent, så er der blåbærsbuske her. Og vent, så kan vi sgu da lige se her. Farme nogle blåbær. Hvad er det der? Er det en luftkanin? Kom, vi dræber den lige. Hvad fik vi? Fik string. Der var lige et klip i recording her, det var jo undskyld. Der var lige min hund, de skulle lige, hvad hedder det, uden for at kigge i haven åbenbart. De følte ikke lige for at være stille lige nu, hvor jeg optager. Men sådan det. Men ved du, de her blueberry buske, det er faktisk nogle, vi kan samle op. Og jeg tænker, at hvis vi samler en masse af dem, så kan vi eventuelt lave et hus, og så have en have med alle de her blueberries her. Men indtil videre, så tænker jeg, at vi holder os her tæt på portalen. Jeg ved ikke, skal vi prøve at dræbe den her? Så. Kan vi det? Vi slår den nu. Den har rimelig meget liv. Den fik rimelig mange slag der. Okay, så ved vi det. Vent på det. Er det blueberry? Ja, det er det. Det er blueberry det her. Jeg ved ikke, skal det her have vand for at vokse? Vand det fjerner jo sjovt nok. Jeg ved ikke, om de skal have vand. Jeg skal se, kan vi overhovedet sætte vand sådan, som flyver ud over? Det kan vi godt. Og vent, jeg skal have music lidt op. Vi tager bare lidt det her op. Sådan her, vi tager lige det hele lidt op. Sådan der, jeg skruede lidt for langt ned lige før. Så prøv at se her. Okay, hvad er det her? Jeg ser, hvad det er for noget. Det er Holy Stone. Eller Holy Stone, jeg tror det er Holy. Nej, det ved jeg ikke. Vi prøver lige at crafte en masse af det her Skyroot. What? Der er musik nu? Ej, jeg håber virkelig ikke noget, man kan få copyright for. Vi slår lige music der off. Sådan der. Og den laver sådan en rimelig scary lyd, den der valg. Jeg skal se, kan man lave træthus og sådan noget med dem? Det kan man ikke. Kan man egentlig lave døre? Det kan man. Lad mig lige se sådan noget. Hvad med det her holystone? Kan man lave tools af det? Det kan man ikke. Men du kan ligesom, kan vi også lave en trappe? Det kan vi. Okay, så det er også noget, vi sådan kan arbejde lidt med. Holy stone brick. Lol, okay, det er det. Så det her, det er sådan en form for stone brick, det her. Heroppe. Det ser faktisk rimelig cool ud. Jeg ved ikke, bare ikke. Det kan være, at man ligesom også kan mine over, ligesom i den normale verden. Her, vi kan lige prøve at mine en lille smule. Her. Og det er også nat nu, jeg ved ikke. Der må jo helt klart være nogle former for monstre i det her. Okay, ved du, jeg synes faktisk, de er lidt halv creepy, de lyde der, som den der valg, der den går og laver. Men det ser dog ud til, at den er friendly. Og så der har vi, er det en sky der? Okay, det må det være. Det må være en sky. Lad os bare lige svømme op her. Nu er der vel ikke en hel masse monstre og alt muligt. Det håber jeg godt nok ikke. Lad os lige komme op. Sådan der. Jeg ser, at der kommer en busk. Vent, de vokser skam fint her. Haps. Lad os prøve at udforske lidt mere. Lad os lige plante nogle af dem her. Hvad har vi her? Snibbolde. Wow. Hvor blev jeg angrebet fra? What? Er den der? Det er den der plante. Det er planten, der gør det. What? Jeg troede lige, der var et skeleton eller sådan noget. Vi dræbte den, og vi fik... Okay. Vi har en eller anden effekt. Prøv at spørge, jeg bevæger mig ikke lige nu, og den bryst, eller jeg kører stadig rundt af sig selv. Det der er rimelig mærkeligt her. Okay, ham deroppe, han ser ikke glad ud. Hello, mister. Kan vi lige gemme os her? Der er også en eller anden ørn derovre. Prøv at se derovre. Der er en eller anden ørn. Ja, jeg ved ikke lige, hvor godt det er. Jeg tænker lige, at vi skal prøve at hoppe tilbage til den normale verden. Og så vil jeg lige prøve at skaffe noget uld til en seng. Og så vil jeg vende tilbage igen, medmindre jeg bliver dræbt. Jeg er tilbage fra min lille udflugt, og jeg har fået skaffet lidt uld. Så lad os se, vi hopper lige tilbage til Ether. I kan se, at jeg har fået 4 uld. Og så har jeg fået lidt blomster også, så vi faktisk kan farve vores lille seng her. Så lad os se, vi lige får bygget en lille hytte her. Fordi den der sådan form for spøgelses, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den endnu, lidt lost på det punkt, men det der form for spøgelse der, det prøvede at skubbe os ud over verden hele tiden. Og jeg tænkte, det ville være rimelig surt, hvis vi døde med alle vores ting. Så derfor har jeg lavet det her lille base her, lige for en portal, så vi ikke bliver skudt over, når vi snart kommer tilbage. Men altså her, vi får os en lille fin pink seng. Det bliver skam ikke bedre. Altså her, det er nat lige nu, så lad os prøve at se, kan vi sove her? Sove? Ej, det er løgn.
Kan vi ikke sove i den her del af verden? Skal vi virkelig helt tilbage til den anden verden der for at sove? Der, sov. Og så sover vi lige. Sov. Og... Lad os se her. Bum! Vi lader bare sengen stå der. Jeg skal se her. Så burde det meget gerne også være dag det andet sted, det håber jeg. Ellers så har vi fået et problem. Jo! Så bliver det skam dag her. Jeg tænker dog lige, hvad hedder det, at vi laver en lille kiste. Nå, ved du, det kan man åbenbart ikke. Man kan åbenbart ikke blande flere sådan former for træ. Sådan jeg skal sætte der. Up til. Sådan der, okay. Ved du, lad os lige smække alt det her halvøjen her. Sådan der. Okay. Den her Book of Law, den har jeg sådan, hvad hedder det, lige undersøgt, hvad det var for noget. Og det er sådan, når man trykker med den, whoopty, så kan du smide et item op. Og så står der sådan, hvad det er. Hvad står der så der? Missing. Og så vil du se, den her parachute. Så står der, at den har 20 gange, man kan bruge den. Og det er jo bare den bedste og alt muligt og sådan noget. Men jeg ved ikke, sådan en parachute, det skulle meget gerne være en anden form for, hvad skal man sige, faldskærm eller sådan noget. Så jeg tænkte på, om vi skulle prøve at teste det. Så lad os lige tage lidt dirt her. De ser ikke... kan de køde, tror jeg. Fordi at, kan I se den måde, de ligesom... hvad hedder det, har sådan skarpe tænder og alt muligt. Så jeg tænker, hvis vi hopper op her. Så parachuter vi ned. Det er sådan, den virker. Okay, nice. Nu ved vi det. Så hvis vi er ved at falde ud over, så kan vi sådan parachute ind mod land. Det er altid en god ting at vide. Nå, ved du, jeg tænker, at vi skal prøve at flække dem her. De skyder med pile. Hvorfor skyder de med pile, dem der? Nej. Jeg kan slet ikke komme tæt på dem. Sådan der, dræbt. Sådan der, den ene døde der. Og den ham, den anden her. Det var fedt, hvis vi på en eller anden måde måske kunne tæmme dem eller sådan noget. Men nu skal vi dog lige have den der skide effekt til at gå her. Altså. Nej, jeg bevæger mig sådan frem, tilbage og alt muligt. Ej, come on. Gå af mig. Gå af. Så. Stop. Nu skal den lige stoppe med at have den her effekt på mig. Jeg synes, det var lang tid. Det var ikke, fordi jeg blev ramt af rimelig mange pile. Wow! Okay. Men vi tager lige den. Ej, vi blev også ramt her. Okay. Nej. Kan vi, sådan har vi dræbt den. Nice. Og så se, uden at blive ramt af ham her. Jeg skal se, at vi skal skaffe en bue. Det er en ting, vi helt sikkert skal skaffe. Men jeg vil gerne over prøve at tjekke sådan en af de her tornadoer her. Hvis jeg bare kunne stoppe med at blive ramt. Nevermind. Det gør vi ikke. Jeg tror bare, jeg skal prøve at se, om jeg kan komme tilbage i vores lille home herover uden at have speed 1000 på mig. Sådan der. Tak fordi I gik af. Og ved du, så skynder vi os bare ind, lukker døren her, og så vil jeg sige mange tak, fordi I er med på den her episode her. Hvis du tænker at se noget mere af det her, smid et meget gerne like og skriv en kommentar med, hvad vi skal gøre i næste episode. Jeg har dog lidt planer med, at vi nok skal få et lidt af den home, og vi skal prøve at udforske det her meget mere. Men jeg håber, I kan lige se ind. Jeg synes, det er i hvert fald super sjovt at optage, og ellers ses bare i næste afsnit. Hej!